Så er jeg inde igen. Det er småregn, men det er sådan en god en. Jeg tror, jeg købte den på Harald Nyborg. Harald Nyborg har det her mærke her. Det er småregner, det er meget god jakke. Lad os lige på tøjet, ikke? Stå og snakke. Der var det der kommunalvalg. Så mødte den dame fra Socialistisk Folkeparti nogle dage siden nede på torv. Hende mødte jeg så igen nu her, der var ved at låse med cykel. Lige snakke sammen 10 minutter. 5-10 minutter, hun hængte der et plakat op. Og skulle hen og købe pizza eller noget. Hun sidder så ikke i byrådet i min kommune, der vil gerne bruge det. Og jeg har lavet 2 videoer med Socialistisk Folkeparti støtter SVM kontanthjælpsreform. Hvor jeg svinede partiet til mig. Den består åbenbart så af 3 dele. Den der kontanthjælpsreform på torsdag er 3 pakker, det er ikke bare én stor pakke. Den med halvering af satserne til egentlig var SF ikke med i. Så det er jeg ikke klar over. Så det snakker vi lige lidt om. Så det er ikke alt tøj, skal altså ikke gemme så langt væk. Ikke? De der store sweatshirt, dem kan jeg passe nærmest bare taber mig 15 kilo eller så. Så jeg fik smidt den der papkasse i skralderumpen, faldt nærmest helt fra natten af, der gik ned, og så har jeg hentet 2 kasser om noget trådt på et andet skarpt her. Så jeg skal lige bruge nogle minutter til at komme ind ad døren, så vi laver lige det her video og uploader så færdigt på det. Det var så meningen, at jeg lige vil lave varm mad også, for det kan vi stadig ikke nå. Så bare stege 2 store løg og så kogeris. Jeg skulle gøre det klokken 9 eller så. Der var sådan et billigt franskbrød til 2 kroner. Så det er købt det der. Franskbrød her. 2 kroner, det er billigt. Så man har stadig godt. Så man må lige smage 2 skiver af det senere også. Så jeg fik hentet 2 tomme kasser her. Vi kan også lade dem stå herude lidt. Vi putter dem her. 2 tomme kasser der. Så synes jeg lige, vi skal proppe de der gode store sweatshirts, skal proppe dem ned i en plastik
plads igen der. Den her suger nok helt vildt meget strøm, den her. Nej, de der skal ikke for langt væk. Det er bare, jeg skal tabe dem op 15 kilo eller så. Så lad os putte den ned igen her. Så jeg skal lige ind ad døren nu. Der er også noget der i os. Der er tøj over det hele også. Der er også tøj over det hele. Og her også tøj, tror jeg der. I hvert fald den her, det er 3X large, de skal heller ikke pakkes for langt væk. Og der var 2 små kasser et eller andet sted. Dem kan jeg ikke finde mere nu. Jo, de står derhen, der også tøj, de der. Så der er altså også tøj her, og også tøj der. Og der er også tøj der i også. Og lad os lige komme ind ad døren nu. Jeg skal lige tjekke mit spil, der har været væk over en halv time. Jeg købte en $500 million, 500 kasser varer hjemme. Så må vi se, hvordan det går med den. Så bare vi skal videre til næste dags spil. Så jeg fik smidt affald ud også. Så skal vi godt flytte i sådan en der lejlighed på 35 kvadratmeter. Eller 30, det bliver bare lidt der proppet der. Så det skal bare være så billigt som muligt. Så jeg ved ikke, så må jeg sove. Der må sove en bil eller båd og så må jeg finde ud af det i fremtiden. Men altså jeg er på færdig. Jeg kan ikke gå på lave folk. Jeg kan ikke både have en sejlbåd og bil og lejlighed og alt muligt. På en folkepension. Og der er stadig et bjerg kasser derude. Og der er mange ting, der kan de ikke sætte på plads. Nu så lad os bare gå videre til næste dag. Så når de ikke kan mere lave, så stiller de sig herud. Stiller sig her en stor klump, når de ikke har noget at lave, så de står ikke der endnu. Så lad os bare gå videre og sælge noget af det, jeg købt. Det er 115. Jeg solgte en halv million, eller 10 millioner, fordi jeg lige købte en 9,6 millioner. Jeg har også lige købt for en halv million. Så der kommer altså 700-800 kunder hver dag. Så er det nødt til at være nogle varer på hylden, så lad os stille den her hjørne her. Så jeg fik ordnet den sidste plante der. Åbnede en pakke med 6 potteplanter, jeg fik sat alle sammen ud.
Snart det er vel 134 dage 1020 snart. Og 10 millioner nu klokken 8. Lad os lige vaske hænder. Så det var godt, jeg kan smide alle de der tomme papkasser. Vi bruger dem til tøj og jakker, håndklæder og sådan noget. Og dyner og sådan noget. Så det der står på helt derinde nu. Så jeg vil gerne kunne fortsætte i morgen, fordi det er sådan et evighedsprojekt. Jeg synes lige, vi skulle lægge det der op i de gode store sweatshirt. Læg dem på plads igen. To halvt fyldte poser her. Så det er sådan nogle gode store sweatshirt. Jeg kan passe, bare lige tabe mig til 15 kilo, eller 20, så kan jeg passe mange af de her. Så de skal lige tages fra. De skal ikke pakkes langt væk. Det er noget, jeg kan passe inden for så lang tid. Som sådan en her. Mange af dem har mine gamle mor har købt dem, og mange af de her. Men det kan jeg ikke huske, det er både 20 og 30 år siden. Men du skal nødt til at gå i genbrugsbutik og kigge efter sådan nogle her. I 2X large, få fat i nogle, der er ekstra store. Sådan nogle sweatshirt, jeg skal ikke have til bare lige et par stykker der. Den her gamle kopperskjort, der er 40 år gammel og sådan nogle vil jeg godt have. Sådan nogle kopper i blå og sort og røde forskellige farver. Så lad os lige sætte den her lidt til side der. Sæt den heroppe. Lige putte et låg på, hvor der er mere ned i kassen. Så de er jo helt løse, og dem smadrer jeg ikke ud. Der er nogle det var sweatshirt, det var t-shirt, polo t-shirt. Vi lægger de to ned her. Så syrer vi den her er fuld. Jeg skal lige pusse lidt, der er sådan en her. En Levi's. Så der er også en, der skal altså ikke gemmes for langt væk. Og 500, det er sådan en Levi's bluse, tror jeg får en af min mor der. Så den skal lægges i den kasse. Jeg skal lige pusse næs, og jeg tror så en pose slæg, der skal kun ske.
vi skal stoppe klar til at have noget tid. Jeg har lidt aften tilbage også. Skiverne der. Givet 2 kroner på det brød. Så fat i sådan en af brødrister. Man kan sagtens riste sådan noget af sådan en stor flad brødrister. Jeg har en brødrister, men ikke sådan en tyk, sådan en gammeldags en. Sådan en stor flad en, man bare kan lægge brød ovenpå. Hvis man er hjemløs i København, så skal man finde sådan nogle butikker der. Der er mange sådan nogle kasser med sådan noget dato til dem. Store Føtex og Netto, nogle store supermarkeder. Har også supermarkeder rundt omkring. Så har sådan nogle kasser med dato til på varp. Færdigretter, de sælger billigt om aftenen. Sådan et sted, der sælger lune færdigretter, så sælger de ned til 5-10 kroner om aftenen. Og sådan et sted, der sælger smørbrød. Her er der også syltetøj. Koster 12 kroner i Netto. Det er lidt bedre end løbetøj. Jeg kan også bare spise ristet franskbrød med smør. Ristet franskbrød med smør, og så sådan et tyndt lag syltetøj indover. Det er også godt. Eller en halv skive ost, der smelter, når brødet er varmt. Så klokken lidt over 8, så jeg kan godt tænke mig at have lidt aften tilbage, så vi fortsætter til klokken 9 og 10 i dag.
Så er der kommet et stykke videre i dag. Så hvis man bare kommer lidt fremad hver dag, så kommer man jo meget fremad på 20 dage. Så bliver jeg færdig her. Der er 2 tomme kasser der. Lad os slukke og gøre det sådan lidt aftenagtigt. Så den er 5 og 8, så godt nå at lave varm mad også. Den skal hernede, med mindre lidt på det kamera står der, så det ikke begynder at stable tøj op lige foran kamera. Så vil jeg bare lægge den heroppe. Så er jeg også træt nu, og det er hele dagen, og det kommer til at tage mange dage det her. Den også står. Så den skal heller ikke for langt væk. Nå, jeg vil lige så spiller. Må de gøre en ting ad gangen, må de spise og slå i næsen også. Så de skal ikke for langt væk, de her. Fordi de store størrelser der. Det er sådan nogle sweet sødt bare uden at ærme op sådan kraftigt nu. Så nogle kan jeg godt lide. Store en også. De er ikke snart
Der er nogle, jeg har taget til side. Jeg har taget til side på de X-Large. Den er large, men det er sådan stor eller nogle large. Ja, store, lige så store som X-Large. Altså nogle X-Large er mindre end large. Den her er lidt misfarvet, så den kan vi lige tage til side der. Så jeg har 500 stykker tøj der. Det er også fint, mange har fået min mor der. Så muligvis den her har jeg fået min mor måske. Men det er sådan nogle uden ærmer på. Det er sådan en så polo, men det er sådan mere en skjort. Men det er sådan en X-Large, så den ligger lige under det her. X-Large, men det ser lidt lille ud, så lad os tage den her. Tag den til siden. Det er sådan en meget lille X-Large. Lidt større, ikke? Så det skal ikke pakkes så alt for langt væk. Det må lige have i plastikkasser der. For eksempel 2 år siden, da jeg tabte mig, ville jeg nok have kunnet passe det her. Jeg fik så ikke gået med noget af det. For 2 år siden har jeg nok kunne passe meget af det her. Jeg fik så ikke gået med noget som helst. Så man har ikke set mig på video en anden end sådan billige t-shirt. Men jeg har jo alt det her. Jeg har 500 stykker tøj der. Den her har jeg gået, det er sådan en gammel en også. Gul en her har jeg gået med også en gang. Sådan en der, det er nok en, jeg har fået af min mor, sådan en her. Det er typisk sådan en, der min mor finder på at købe. Men altså, hun køber tøj, der koster mange 100 kroner per del. Hun køber ikke billigt tøj der. Jo, så køber det på tilbud også. Sådan en her, hvor det er nok en, jeg har købt selv. Den ser ikke så stor, men nu meget penge. Den er lidt lille der. Men lad os bare holde den sammen her. Så det skal sådan set der ned igen der. Nogle af dem er sådan lidt tynde, de tykke har jeg lagt sådan lidt der, tror jeg. Der har jeg så ikke